kommer der. Jeg får den lige udsat. Det gider med, man. Blæs kæften af. Det er bare yoghurt resten af livet. Han er tingene, så kan der wanna do that. Sæt dig på den. Det var fedt at høre på, mand. Ja. Det var da pizza, det her. Det var fandme bare på 7-Eleven. Fuck, det løb hurtigt igennem, mand. Det tog lige game. Ja, ikke game, mand. Så var det bare nedbrudt og alt muligt, mand. Jeg skal have 30 kills, mens jeg crouch. Bare vi. Go. Jeg kan have 3, kan jeg sikkert få folder, hvis jeg. Use him drill charge! Der sidder han og ryger ham der, det mener jeg. Helt over til højre, eller hvad? Hvad sker der? Sepp, Jeg tør ikke at gå op. Jeg skal ned igen. Gå nu op, Sepp. Okay, for det grim. Du skal gå ned, jeg tør ikke. Sepp, gå nu op, mand. Jeg tør ikke, det der. Jeg tør ikke. You must be crazy, Yeah. Nej, så hører noget andet. Sepp. Ja! Uso dalla salsa liute, jeg skal. Jeg muter. Eloisa, men du er lav. Så. Koncentrera, kontroller, Nej, skal jeg høre min game. men hvor det er klokken er 5. Sepp! Så går det til. Så tager cykel hjem. Og nu skal jeg skide til at rime. Hvad skal du se, om jeg kan finde større bil? Bliver du mere hest? Ja, Så færdig! Hvad nu? Han sidder og snakker hele tiden om det, altså jeg kan ikke høre det. Hvad så? Hold nu kæft! Jamen han laver lige loader. Nå, så skal jeg lige ud og skide også. Nej, okay. Så Sker der, mand? Ej, mine øjne, mand. Jeg rigtig da helt sygt. Hvad sker der her? Hold da kæft, mand. Hvad gik der galt, mand? Jan! skal vi ind og se kampen? Skal vi ind og se kampen? Ja, det er. Jeg tror, den ender. 3 ind. Til Aalborg, ja. Nej, herlig. Jeg har bare været kontent over det hele. Jeg så det i synet. Hvad det hedder? Hvad det hedder, ikke? Jeg så ikke så meget, men det hedder Mark. Mark Hansen. Der er en, der hedder Dyv. Der er en, der hedder ham. En, der hedder. Sebo Citro. Ja, senere. I lige måde. Let's do like a raid. Er du klar, ja? Jeg er fandme klar. Kom. Jeg skal bare lige her. Så! For fanden, mand. To the moon, mand. Øj,
Jeg skal springe. Jeg lander lige ned i en by, eller så lige ned den der savmad, eller hvad fanden er. Savmad. Oj! Holy shit! Family. Der er Mongolia. Så sådan noget. Ej, kommer en løb. Det er cool! Det er ja, mand. 6. Find noget, altså. Heal ham. Nej, altså. Tist i tynden, altså. Ja. Spedalsk, altså. Kraft. Propane tank, tall. Der er kejler! Nå. Ja, den. Kom så. Er vi klar? Lortet! Oj. Der skal du flere, mand. Her. Så gør vi sådan her. De er fandme hurtigt, dem der, det siger jeg lige. Er I klar? Nej, for helvede, jeg skal ikke tænde den der. Das! Oh my fucking god. Ja. Kørt. Yes. Ja, for helvede, mand. Det er fandme fedt. Ved du hvad, fuck dig. Kom her. Jeg får også bare 200.000 oveni, bare sådan lige. Okay. Jeg fandt åbenbart lige vejen. Ja. Hvad er det her med nogle cykeltilføjelse? Han er lort, mand. Øj! Skal jeg redde dig? Redde dig! Sæt den, mand. Ja. Nej. Og det fandme nu. Jeg skal væk. Jeg skal væk. Nå. Ja, for helvede. Det er så fedt, når man skyder den opad. Det vil jeg godt have lov at sige. Vi prøver lige at fyre den opad igen her. Og skoen alt muligt. Sådan der. Stik mig en mere, man. Så er det fandme nu. Så fandme. For satan! Jeg vil lige komme Ja, jeg skal lige lidt væk her. Ej, for satan! Fanden lever du på dig, mand? Jeg må lige at smide den over på spisebordet herovre. Ja, skide det. Går det ikke bare ned i en pludselig, eller hvad? Satan! Det ligger stadig herinde. Ja, det er super lort, Hvor blev huset af? Hvad fanden skete der? Det er så godt, mand. Jeg tror...
Batteriet sprang i luften. En skraldespand. Hey, hvad fanden var det der? Ses, mand. Merry New Year, mand. Ja, skide godt. Ja. Hvorfor er det de andre også tænder? Oh my god, mand. Skal vi passe de tænder nu, mand? Nu stiller du dig også bare ind. Kan vi ikke... nu vi springer sådan... bare lægge den. Chrysantemumsbump her. Så fandme væk. Nå! Satan, mand. Ja. Der er god. Bro, man skulle nærmest tro, det var sådan en laserjet, der var kommet flyvende forbi. Jeg glider rundt i den her båd. Jeg troede, du var Charlie til skyd. Jeg tror... Okay. Det var bare et skyd af hegn, mand. Jeg sidder op og try. Det lød bare som, at det var en, der var plukket. Lykke mig. Og du. Livet chok, det der. Fuck, det lød vildt. Fuck it, du er mig. Kend dig server. Fuck, det havde jeg ikke forventet. Døde vengeance. Yes. Fuck, man, så er vi her. Det er crewet. Bitches. Jeg tror, det er en hvidhaj. Den har jeg. Fuck. Fy chok. Fuck, sker der? De er så mørke i de her missioner. Vi kan shot. Ja, for helvede, mand. Du dør. Bare nødt til at holde os. Vi kan godt tage hit, jo, for adrenalin, hvis der. Nej, nu stopper det ikke kraftedeme! Jo, tak. Ja, den er ved at være god her. Ja, jeg tror, den er god her. Kæft. Det skal slices. Så skulle vi have... det... Big one. Like this. Det var satans. Ja. Det kan være centreret, jo. Ej. Skal 4, 6, og så... Kæft, hvor du piller, hvad? Den der. Oh yes. This is going to be fucking awesome. Der er noget galt med vægtfordelingen. Er du klar? Jeg er ready. Der er skydet. Hey. Her er der. Hold da kæft.